Velkommen til gudstjeneste i Sønderborg Frikirke. Hvor er det vidunderligt, at vi kan høre sammen som menighed i den her tid. Selvom vi ikke kan mødes fysisk, så hører vi så alligevel sammen. Jeg tror, de fleste af os har det ligesom jeg er der. Jeg savner virkelig at være sammen med jer andre. Men lad os prøve at gøre, ligesom Paulus han gjorde med menigheden i Korinth, da de havde en presserende sag, de skulle have taget sig af, men ikke havde mulighed for at være sammen. I 1. Korintherbrev 5, 3-4, der siger Paulus, at selvom jeg befinder mig langt borte, så følger jeg min ånd levende med i, hvad der sker hos jer. I bør samles i Herren Jesu navn, og jeg vil være med jer i tankerne. Dengang så var det ikke en rar sag, de var samlet omkring. Men i dag så samles vi om tilbedelsen af vores Herre Jesus Kristus, og jeg tror, at vi ligesom Paulus i forhold til korinterne i ånden kan være sammen nu om at tilbede Jesus og at lytte til hans hjerte, selvom vi ikke kan se hinanden og mærke hinanden. Så lad os lægge vores gudstjeneste her i Guds hænder og bede om, at han vil gøre os et med hinanden og med ham. Så lad os bede. Jesus, tak at du ved ånden er hos os alle sammen. Tak at vi i dag kan gribe det, at vi hører sammen med hinanden og sammen med dig. Vi beder om, at vi må ære dig ved at elske hinanden. Og ved at vi åbner os for dig og for din tale til os i den her dag. Tak for dit ord, som ved ånden er levende og kan skabe nyt liv i vores indre. Du er stor. Du har al magten i himlen og på jorden. Derfor er du heller ikke magtesløs i den her krise, som hele verden står i lige nu. Tak, Jesus, at du har sat grænser for det onde, så det ikke får lov til at løbe løbsk. Du har planer om frelse og hjælp i rette tid. Derfor overgiver vi os selv og den verden, vi er en del af, til dig, almægtige Gud og Fader. Amen. Jeg vil i dag gerne sige noget om at have Guds fred, uanset hvordan omstændighederne er omkring os. I Johannes evangeliet kapitel 14, vers 27, så siger Jesus, fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver jer ikke, som verden giver. Jeres hjerte må ikke forfærdes og ikke være modløst. Den fred, Jesus giver, det er den fred, der er hos Gud. Den giver han til os. Den er både til dig og til mig lige nu, her i dag, midt i en tid, hvor alt er usikkert, hvor frygten og panikken let kan gribe os. Det er jo helt fantastisk. Sikkert et privilegium, vi har. Der er en fred til os, som er urokkelig, som bygger på det, der ikke kan rokkes, fordi det er hos Gud. Det kan godt synes som noget, der er uvirkeligt og svært at få fat i. Krisen i dag, den er jo til at få øje på. Hvis vi læser nyheder, så kan vi næsten ikke få øje på andet end krise og usikkerhed. Hvordan kan vi så få fat i en fred, som bygger på noget usynligt? På det, der er hos Gud, men som jo er svært for os at fatte, og som vi slet ikke kan se med vores øjne. Skal vi bare prøve at lukke øjnene for virkeligheden omkring os, og så krampagtigt forestille os, at freden fra Gud den er hos os? Nej, fordi uanset hvor meget vi anstrenger os, så kan vi ikke selv fremkalde Guds fred. Den gives os af Guds ånd. Men selvom den er åndelig, så er der ikke noget uvirkeligt over den fred. Den er lige så virkelig, ja den er endnu mere virkelig og sand end den krise, vi ser omkring os lige nu. Det er ikke et tomt løfte, Jesus giver. Vi kan faktisk erfare hans fred, og hans ønske er at give os den fred. Guds fred er egentlig det modsatte af frygt. Fred i bibelsk forstand, den betyder fred og harmoni eller orden. Den, der har fred, er helt, er uskadt og befinder sig godt. Vi kan også sige, at fred er et udtryk for frelsestilstanden eller for genoprettelsen, for Guds rige. Eller vi kan sige, at det er et udtryk for paradiset. Vi ser den fred bryde igennem, da Gud han skaber himlen og jorden. Der sætter han orden i kaos, og dermed skaber han fred. Fred er simpelthen, at tingene kommer i harmoni og samklang med Gud. Og Jesus kom til jorden for at genoprette den fred. Det er det, englene sang om julenat, da de sang om fred
på jorden. Derfor så kaldes Jesus også for fredsfyrste. Ved ham kommer vi på plads i forhold til Gud. Vi kan falde til ro i hans nærhed. David sang i salme 27:5. Han gemmer mig i sin hytte på ulykkens dag. Han skjuler mig i sit telt og løfter mig op på klippen. Der, i Guds fred, i hans fuldkomne kærlighed, der er der ikke plads til frygt. Hvad er der at frygte, når Gud han er hos os? Han vil sørge for vores behov. Vi skal ikke bekymre os om mad og tøj, om livets fornødenheder, siger Jesus. Men hvorfor kan det så være så svært at gribe den fred og den tro, selvom vi har så mange forsikringer fra Gud? Ja, en af grundene, det er, at Guds fred ikke er et tilskud til det liv, vi ellers har. Freden findes i Guds rige, og for at opleve den fred, så må vi gå ind i det rige og leve i det. Jeg giver jer ikke, som verden giver, siger Jesus i det, vi læste fra begyndelsen. Freden er ikke en del af denne verden. Den kommer fra Guds rige og er i Guds rige. Derfor er en krise som den, vi er i lige nu, et kald til at søge Guds rige. Vi kan let fristes til at opfatte troen som sådan en slags forsikringspolice imod ulykker og nødsituationer på linje med arbejdsløshedsforsikring eller ulykkesforsikringer. Men det er ikke et tilskud til vores eget liv. I stedet så tilbyder Jesus os et andet liv, hvor der er tryghed og fred, uanset omstændighederne omkring os. I Johannes 10:10 siger han, jeg er kommet for, at de skal have liv og have overflod. De skal have liv. Derfor kalder Jesus os til at gøre op med os selv, hvem vi vil tjene, os selv eller ham. Vi kan ikke tjene både Gud og mammon. Og det er ikke nogen let beslutning. Vi har svært ved at give slip på kontrollen og tro på, at Gud virkelig vil tage sig af os. Vi vil gerne have sikkerhed, helst i noget, vi kan se og som vi kan overskue. Men Gud kalder os til at have tro til ham, at overgive vores liv til ham og tjene ham i stedet for vores egne interesser. I Matteus 7:13-14, der siger Jesus, gå ind af den snævre port, for vid er den port, og bred den vej, der fører til fortabelsen. Og der er mange, der går ind af den, men hvor snæver er ikke den port, og hvor trang er ikke den vej, der fører til livet, og der er få, som finder den. Når vi vælger at leve for ham, og ikke for os selv, så træder vi ind i riget, som er fyldt med Guds fred. Vores liv har fået et nyt formål. Vi skal ikke længere kæmpe for det, der hører den her verden til. Jesus vil tage sig af vores behov, så vi kan koncentrere os om at bringe retfærdighed, fred og glæde til andre. Det lyder meget enkelt, men i praksis så kan det være svært at holde fast på det her. Vi vikles jo hele tiden ind i dagligdagens bekymringer, så vi mister fokus. Og det kan jo ikke undgås i den her verden. Det gør vi alle sammen. Men når vi opdager, at frygt og bekymringer er begyndt at fylde meget i vores liv, så er det tid til at søge Gud. I stedet for bare at bede ham om at gribe ind og hjælpe os, så må vi spørge, Gud, hvad er din vilje? Hvad er dine planer? Vi kan bede med salme 86:11 for eksempel, som siger, vis mig din vej, Herre, så jeg kan vandre i din sandhed. Lad mit hjerte alene frygte dit navn. Når vi gør det, så flyttes vores fokus fra problemerne til mulighederne. Paulus og Silas i Apostlenes Gerninger, de oplevede Guds fred i det inderste fangehul i Filippi, hvor de sad uden mad, uden sikkerhed, forslået og beskidte. Der råbte de ikke til Gud om befrielse fra fængslet, men de fokuserede på det, han var ved at gøre igennem dem. Derfor lovsang de og tilbad ham og ærede ham for de planer, han havde med dem. Og de blev faktisk befriet og oplevede Guds velsignelse og store gave, hvor en hel familie kom til tro igennem den fred, de havde. Krisen, vi er i nu, er et kald fra Gud. Mange oplever i den her tid, at deres liv og deres prioriteringer kommer op at vende. Hvad er vigtigt, og hvad er mindre vigtigt? Vi opdager, at vi kan ikke leve uden relationerne, som vi tog for givet før. Vi opdager, at der er vigtigere ting end karriere og penge og materielle goder. I Lukas 12 så siger Jesus, derfor siger jeg, vær ikke bekymret for livet, hvordan I får noget at spise, eller for hvordan I får tøj på kroppen. Livet er jo mere end maden,
og legemet mere end glæderne. Alt dette søger hedningerne i verden jo efter, men jeres far ved, at I trænger til den. Søg derimod hans rige, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Så Gud ønsker ikke bare at velsigne os, han ønsker, at vi skal være en velsignelse for andre midt i krisen. Da Gud kaldte Abraham for mange år siden til at vandre sammen med ham, så lovede han ikke bare at velsigne ham. Der står i 1. Mosebog 12:2, jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Abraham, hans kald og hans velsignelse fik han, for at han kunne være en velsignelse. Hvor vi er en velsignelse, så velsignes vi selv. Guds omsorg er ikke betinget af, at vi gør noget for ham, men hvis vi lever for os selv, så ser vi ikke hans velsignelser. Vores fokus bliver på alt det, vi synes, vi mister, eller det, vi risikerer at miste. Så lad os her til sidst bede en bøn, som Frans af Assisi skrev for mange år siden. Bønnen, den er en overgivelse til at være et redskab for Guds fred. Hvis du har lyst, så kan du jo bede den højt derhjemme sammen med mig. Så lad os bede bønnen. Gør mig til redskab for din fred. Lad kærligheden herske over had. Hvor uret råder, lad mig bringe fred. Hvor tvivlen er, sand tro på dig. Gør mig til redskab for din fred. Hvor livet synes trist, giv håb på ny. Hvor mørket truer, lad mig bringe lys. Hvor sorgen tynger, glædens bud. O Herre, lad mig aldrig tænke først på trøsten for mig selv, mens andre lider. Men forstå at bringe trøst i andres nød, og at elske med den kærlighed, du giver. Gør mig til redskab for din fred. Forlad du mig min skyld, som jeg forlader. Ved at give til andre, modtager vi igen. Ved at dø, bliver vi født til evigt liv. Så modtag her til sidst Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen.